Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil vi sådan lige lave en julevlog, hvor vi sådan lige filmer, hvad vi laver juleaften. Vi var egentlig på vej i kirke, men der er fuldstændig udsolgt. Og i dag har jeg taget min kusine Ronja med. Ja, vi holder jul hjemme hos os i år. Ja, så derfor er jeg sammen med hende. Så jeg håber, at I vil følge med. Hej hej! Okay, så i stedet for at vi gik ind, eller var inde i kirken, så går vi nu ind i en skov sammen med min hund Woody. Sådan. Nej, fuck. Ja, det er ham der. Så ja. Den fjerde. Når det står for din mor, hun skal på arbejde om fredag. Giv Woody! Ronja, kan du lige skynde dig hjem med nogle bolde? Woody! Okay, så jeg har lige glattet hendes hår. Nu skal jeg til at glatte mit. Vi ses egentlig bare, når det er glattet. Så er det blevet sådan nogenlunde glat. Altså, jeg er ikke mester i at glatte hår. Men vi skal faktisk ind og have noget at spise nu. Så ja, vi ses. Det er din kanal, så vil jeg gerne. Det var min kanal. Skål for pokker. Og velkommen og glædelig jul. Så nu skal vi synge rundt om juletræet. Så, og lige om lidt, så lægger vi en video ud over, hvad vi viste til vores familie. Okay, så vi har lige været rundt om juletræet, og du kan starte med at vise dine gaver. Okay, så først, jeg er halv færøsk. Så jeg har fået fra nogen, der hedder Røvna og Løg. Nej, vent hvad? Nej, det hedder Lærne og Løg. De har givet mig sådan et håndklæde, hvor der står mit navn på. Det er jeg selvfølgelig virkelig glad for. Og så har jeg fået fra os nogle færøske, de her sådan toppe. Og så har jeg faktisk fået den her bluse af dem. Ja. Og så fra min storebror Elias har jeg fået sådan en stretch ball. Og så fra min mor og far har jeg fået, oh my god, campus. Og så fra Ronja og sådan hendes, dem hun bor med og sådan noget, har jeg fået den her lampe. Og og så har jeg fået fra, hvad hedder han nu? Heine hedder han også fra Færøerne. Ham har jeg bare fået 200 kroner af. Og så fra min lillebror har jeg fået sådan lidt slik. Og sidst, men ikke mindst, har jeg fået fra hele min familie, der har samlet penge sammen, en iPhone 13 i lyserød. Oh my god. Ja, og så mine bukser har jeg også fået fra nogle færinger. Min kusine og min fætter, som hedder Røvna og Frøja, har jeg fået. De har sådan bukser, sådan lidt trompeter, så de er sådan stramme heroppe. Og jeg har faktisk lige glemt en gave fra hende, Ronja-musen her. Så dem vender vi lige tilbage til. Så er det din tur. Okay, så jeg har for eksempel fået en fra Månesten. Det er den her ring, jeg har på. Jeg er sådan helt obsessed med den, fordi altså, den er fucking flot. Ja, I kender den måske. Ja, I know. Og så har jeg fået, og den har jeg fået af, han hedder Henrik, men jeg kalder ham Luser, Sofia og Emil, mine papsøskende og min mors kæreste. Og så af min mor har jeg fået de her øreringe. Det er sådan nogle, smaragder. Og så har jeg fået et matchende armbånd, der vil ligge i den her, men jeg har den på, fordi jeg synes, det var så flot. Se. Der er sådan noget, det er jo bare rigtig guld, de der guldknapper, eller stenagtige, og så er det de der smaragder. Og så af min fætter, hende her, Silja Badilias lillebror Andreas, så har jeg fået den her Gliss hårolie, og så lidt candy, lidt slik. Og så af Sofia Emil, min papsøskende, har jeg fået det her gavekort-agtigt til at lave sit eget cover. Og så har jeg fået min mormor og morfar den her Pixie til under øjnene. Og
100 kroner. Og den her kasket med Kuromi fra... hvor fuck er det fra? Fra H&M Sanrio. Og så også af dem har jeg fået den her gel. Og den her slickback hårbørste og til midterskilning og sideskilning i en ende. Og så er hende heres forældre, min onkel og hvad kalder man det? Din mor. Altså sådan, hvad kalder man? Min onkels tante eller sådan noget. Nej, min onkels kæreste. Ja, min onkels kone. Ja. Så fik jeg de her Mintas-pakke, og det var bare en lille ting, og så fik jeg også den her øjenvippebukker, som jeg også havde ønsket mig. Og så af hende der, Silja, har jeg fået den her drikkedunk, hvor der er sådan nogle nuttede ting, og ja. Og så har jeg også fået de her bukser af deres familie, mine 2 fætre, hende her mine kusiner, og min onkel og hans kone. De her bukser, som jeg havde ønsket mig. Og så Doris, det er Nuxas, altså min mors kærestes mor, har jeg fået den her den der kuffert. Men jeg vil gerne have den byttet til en beige eller en grøn. Fordi jeg er ikke så vild med sådan en kajegul der. Hvad mangler jeg ellers? Ja, det var det. Og lige om lidt viser Silja gaven fra mig. Vent. Sådan der, hun har gaven. Okay, så hende har jeg fået meget forskelligt. Jeg har fået sådan virkelig cute sådan hårelastikker. Så har jeg fået sådan nogle her, og så sådan en lille sløjfe i midten. Og så har jeg fået sådan, når man skal lave make-up, så sætter man den her sådan rundt om hovedet. Hun var i tvivl om, hvilken hovedform jeg havde, eller hvor stor mit hoved var. Så hun har købt sådan en lille, og så også en stor. Og så har jeg også fået af hende den her sådan roller, når man sådan har face mask på. Og så har jeg fået en virkelig cute æske, hvor der er sådan nogle hjerter i, og så står der sådan alt muligt. Jeg kan lige prøve at trække en tilfældig og læse, hvad der står. I den her står der: du er som frugten til min frugtskål. Ja, men i hvert fald sådan en virkelig cute ting. Og så har jeg også fået sådan, jeg har sådan en hårbånd, sådan en bromatas. Og så har jeg også fået, sidst men ikke mindst, sådan en håndcreme. Ja. Så det var jo rigtig sødt. Ja. Det var vores haul. Ja, og vi skal snart om ikke så længe have risalamang, hvor der er mandelgaver. Ja, så ja. Hvis vi vinder noget, så viser vi det. Ja. Yep, så bye. Okay, så det er lige nogle dage efter, men fordi at vi har ikke lige fået husket at filme, og vi lige stod op, så vi ser lidt bumpet ud, men vi vil egentlig bare lige sige tak, fordi I så med, og så håber vi, at I vil like og subscribe, og ja, hej.